Alle sammen, jeg vil gerne lige spille med Happy Wheels, for det er jeg kravet med lyst til, jeg har. Og jeg har ikke lagt så meget op her for tiden. Jeg har ikke så meget lyst til, nu har jeg kravet med lidt her. Det skal så meget dø. Kom on, dø. Yeah. Det må kravet med foran det der. Oh, baby. Wow. Piss on me. Fuck, it's on. Oh, nej. Sidste svær. Jeg ser ikke engang for fat i kære. Anyway. Pas på. Ej, okay. Slap af. Yeah. Okay, jeg vil se her. Baner. Ballroom. Okay. Hold kæft, hvad så? Og så får jeg 3 bolde. Fy for helvede. Så det kræver der med en snubble stripe. Oh my god. Yes, jeg fik ham. Nej. Tag drengen. Yes. Nej. Hvad? Kan jeg vinde? Jeg vandt. Yes. Sådan. Jeg tror jeg overlevede det her. Det er hvad man bruger drenge til. Wow. Ja. Hvad var det? Det var ikke altså sådan noget. Hun skider. He's a unicorn. For helvede. Det skal jo ikke vælge toilettet. Det er jo ikke i orden. Det er jo meningen, du skal skide i det for. Fanden, du skal stå og kigge på mig. Det er fakt. Kom her. Ja. Nej. Åh. Nej. Åh. Lad mig nu få min hånd fri. Står der bare fabber eller hvad? Ja, det fik jeg. Det var no shit. Ikke? Okay, ikke så på data til listen. Best BMX ever. Okay. Oh! Ja, det var jeg god til. Det er så godt. Swag. Hvor? Så jeg kom derop. Easy. Det var det der. Sådan. Og fly away. Nu sagde jeg det. Hop. Yeah. Sådan et film. Det var en god en, der hed Haunted. Så vil jeg finde den. Jeg er sikker på, at jeg har fundet den. Jeg var altså, oh my god, den er jo der. Jeg er helt fint i hvert fald. Trend. Lad os se, hvad det er. Stop. Så det er ikke vel. Stop. I'm going in. Okay. Stand up there.
lyst til. Hvad er meningen med den her bane? I don't understand. I don't understand. I don't understand. Yeah. Backway. Ja, ned i hullet. Hvor fanden skal drengen hen? Dreng! Du må ikke forlade mig. Shit. Og når jeg får et webcam, så tror jeg simpelthen også, der er nogle vlogs. Først sker det fordi backflips der. Jeg er OK. Yay. Good. Ja. Meaning Chuck Norris. I am Chuck Norris. Motherfucker. Og hvordan skal du være OK til mini Chuck Norris? Så, okay. Impossible picture. Fuck, han er swag. Jeg sagde, du var swag. Okay, slap af. Jeg sagde bare, du var swag. Har du noget mod det? Fuck, man. Slap af. Nej, au. Hvad fanden skal jeg klare det der? Okay, så bruger jeg bare det der trick. Nå. Det er ikke helt så godt. Ej! Wow! Jeg fløj højt op. Au! Au! Okay, jeg skal klare den. Nej. Ja, den er på one. Hvad sagde du? One. What the fuck? What the fuck? That's it. No. I gotta pee this now. Ow. How do you pee? No. Sorry. Okay, I got killer. Okay. Spring, jump, and fail. Jeg bare lader mig rykke mig derovre. Så vinder jeg. Tror jeg. Nej, okay. Hop, jump. Okay. Nå, så er tiden ved at gå. Så jeg vil ende den episode, og tak fordi I gad med, og hej.